Hejsa, drenge og piger, alle dem der ser med derude. I dag har jeg siddet og arbejdet på en lille autovideo her. Til dem som der ikke ved hvad en autovideo er, det er hvor vi har en video der kører. Slutningen af den, så kommer der også et lille stykke musik, hvor der kan stå alt muligt sådan to videoer, hvor der stod random video for eksempel, og gamle video eller et eller andet. Ja, men i stedet for at jeg sidder og snakker her, så lad os tage et kig på den. Var den ikke bare smuk, hva'? Ej, den er fin nok til at starte med. Og altså der var ikke det der, hvor man kunne se de der videoting. Og det kommer jeg faktisk til. Og det kommer jeg til nu. I må meget gerne gå ned i kommentarerne og skrive, om I synes den er fin nok, om jeg skal lade den om, I synes at der ligesom skal være det der video, hvor der er sådan random video, og så er der sådan, hvad kan man sige, ugens video, eller et eller andet, et eller andet. Eller så må du også meget gerne bruge 1 sekund af din tid på at like denne video, og meget gerne skrive i kommentaren som sagt. Og ja, vi ses i næste video. Hej hej.